Vi har været en tur i Thailand, hvor vi boede på et hotel, eller vi boede i byen Hua Hin, hvor vi boede på et hotel, som lå lige ud til stranden. Og der var pool, og mange af dagene, der var vi også bare hjemme på hotellet og badet og slappet af og sådan noget. Vi var også ude på elefanter, hvor vi oplevede rigtig mange ting, og det var helt vildt sjovt at ride på de der elefanter. Så var jeg ude at dykke ved øen Koh Tao, og der så vi en masse spændende og flotte fisk. Og så har vi været ude at sejle med en longboat, hvor vi sejlede mellem en masse små forskellige øer, og det var inklusive frokost. Og så var vi ude og snorkle ved koraller og sådan noget. Det var sjovt. Ja, og så var vi også en tur i Bangkok, hvor vi shoppede, og så vi på et marked, at man kunne købe en ven for 500 kroner. Og jeg tænkte, at det kunne da være sjovt. Og så købte vi Shanghai derovre. Og så hun var også med på rigtig meget tur, og det var rigtig hyggeligt. Men vi havde ikke bestilt nogen plads til hende på flyet på vej hjem, så vi var nødt til at have hende i bagagen. Og lå man ikke ret godt. Men alt i alt var det en rigtig, rigtig fed tur, og det håber vi gør igen en anden gang.